Ja. Det er dig først. Hej, YouTube. Hvad? Hey. Jeg kan desværre ikke komme ind på serveren, fordi det crasher helvedes til, så... Er det dig, der hakker der? Jeg skal lige vise den rundt. Gå op og vise den der smiley. Smiley! Hvem er op? Skal vi vise den vores hus? Ja, hold kæft. Nå, skal vi gå ind i vores hus? Ja, jeg prøver lige at se, hvis jeg kan komme ind nu. Og vi er ikke færdige med huset. Kom ind i døren. Jeg kan ikke komme ind. Og hvis I kigger godt, så kan I se, at creeperne, de spawner der. Så, det er mig, der er hårdt. Altså, det meste af jer. Ja. Hey, men I kan se alle de her creeper, og det... Pas godt! Creeper. So you bend your to wanna be. Hey, Eller jeg kan ikke engang komme ind med egen server, den lagger helvedes til. Jeg kom ind! Jeg kom ind! Jeg vide, at vi ikke blev færdige på huset endnu. Vi mangler stadig lige. Hallo, I kender godt den der træmine, den har jeg lige fundet. Træmine. Gå nu væk, creeper. Gå nu væk. Hold nu kæft, du Hans. Hjælp mig. Skøn ud. Ja, der er diamonds, sådan. Det er diamonds. Jeg fandt 5 stykker diamonds. Oh my god, sig ikke det der, det er en zombie. Nej, det er en zombie. Det er sådan der, de lyder. I fell off the world. Fuck, der spawner meget lort herinde, mand. Okay, what the fuck, sker der ikke noget? What's my time? Ej, først, jeg skulle lige til at sætte det. Nej, vi synes du... Ej, guys, jeg er lige bagved jer. Nu kommer Hulk. Jeg har lyst til at træne. Hvad laver du? Johannes, altså. Hjælp! Ej, hvad skete der? Hvor sprang der, Johannes? Creeper! Det kan ikke flyve, Creeper! Hvor sprang Creeperen? Hold nu kæft, det. Ibsen, du er da klar, du er mega dum, ikke også? Ja. Drengen! Hvad? Jeg kan ikke snakke lige nu, jeg kommer på senere. Ja. Ej, ja, det tager lidt kort tid. Hvad skal du der? Så er jeg tilbage i YouTube. Ja, jeg fatter ikke lige, hvad Johannes lavede der, og nu fatter jeg, hvorfor I ikke kan gå ind i den server igen. Jamen, der spawner creeper overalt, det er helt vildt belastende. Fordi du er her. Det er du godt klar over, ikke også? Hold nu kæft. Kommentaren, hvordan det ser ud. Ja. Og vores megahus, det er pænt, det må I gerne skrive.
Og huset. Du har været med til bygningsen. Selvfølgelig, selvfølgelig det. Nej, slet ikke. Ja, fordi du kigger på ham, ikke også? Ja, for det. Hvor klam, mand. Ej, kom sådan her. Jeg spærrer mig lidt på de ting. Ja. Fy, fy. Ah, typisk dem, ikke også? Jeg kan bare ikke forstå professionelle. Eller professor. Eller professor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, I got to 1. Hey, baby. Jeg kan ikke se noget. Vent lige, min mor kalder. Min mor kalder, yeah. Hvad? Guys, I skal bare vide, jeg er pro til Tetris. Det er helt sindssygt. Hej til sjove Bille. Yeah. Hej til sjove Bille. Hvad? Hej.